Ryst flasken i 15 sekunder for at fordele de små mikroprikker. Med podepinden mærkes værdifulde ejendele på et tørt og affedtet område. Der bør smøres i sprækker, riller, i bunden og lignende. Husk at få nogle af de små mikroprikker på alle ejendelene, når DNA-væsken påsmøres. De ses som små grå prikker i væsken. DNA-væsken er berøringstør og nærmest usynlig efter 30 minutter, men først fuldt hærdet efter 6 dage. Anbring de indbrudspræventive sikringsmærker på de ejendele, hvor der er påsmurt DNA-væske, samt på de udvendige døre og vinduer. Efter mærkning af ejendelene registreres koden i den internationale online database. Dette gøres nemt fra en smartphone, tablet eller en computer og tager kun få minutter. Så forebygger du indbrud med op til 85% og gør det svært at være tyv.